Altså, Men vi snakker meget om empires, Yes. du ved. Men hvad for en empire er der nu i verden? den amerikanske empire. Tror du, det er det? Er det der, vi er? Jeg tror stadigvæk, USA har, du ved, magten, verdensmagten. De er stadigvæk... Du mener, amerikanerne, det er den amerikanske empire, vi har med at gøre lige nu i 2023? De er over hele verden rundt jo. Der er ikke et eneste sted, hvor det ikke har baser. Der er ikke et eneste sted, hvor det ikke blander sig. Ja. Det var ligesom at kigge på dengang, hvor du ved, hvor romerne havde, du ved, det meste af Europa og Asien og alt muligt shit. Det er det samme. Skriv en kommentar, om du mener det samme, fordi vi har gået og undret os over de her ting herinde hos Grotten. For det er det, vi gør. Vi undrer os over ting. Vi spørger hinanden. Vi har en dialog sammen. Og du kan deltage. Skriv en kommentar om, hvem du mener har den største empire i vores tid. Og husk, vi sender live hver mandag og onsdag kl. 18.00 herinde på YouTube.